Velkommen tilbage, elskede følgere og unfølgere. Jeg er der simpelthen. I dag skal jeg sgu den nye i gang. 10 ting, jeg har fået ideen fra Benjamin Jønsson. Skud ud til dig, Benjamin Jønsson. Han laver også mega gode videoer, så det er fedt. Der var bare lige et eller andet, jeg ignorerer det. Vi skal lave 10 ting. Jeg laver første episode af 10 ting her. Og fordi det så var jo lige en lille i morgen har jeg fødselsdag. Der kommer der højst sandsynligt en video om morgenen rigtig tidligt. Nej, ikke så altid, måske klokken 7 eller sådan noget. Hvor jeg så lægger i min seng. Men ja. Okay, den første ting jeg godt kan lide ved sommer, det er, at det er varmt. Hvis det var vinter, ville det være fucking pissehammerende koldt. Og det var den første ting. Den anden ting er, man må spise is. Tredje ting er, eller jeg har faktisk ikke tænkt over ting, men jeg gør det live lige nu, kan man sige. Live. Tredje ting, jeg godt kan lide ved sommer, det er, at man kan være udenfor. Altså eller kan man selvfølgelig også godt, selvom hvis det var vinter, men så er det jo varmt og dejligt at være udenfor. Fjerde ting, man må bade. Femte ting, man kan spille fodbold. Sjette ting, jeg synes på en måde, man slapper mere af og sådan noget. Ja, jeg synes, man slapper mere af, også når det er sommer. Syvende ting. Det er sjovere at rejse til andre lande, fordi så kan det også være, altså så kan man rejse et sted hen, hvor der er badebassin og sådan noget. 8. ting, jeg har fødselsdag. Nu så det bare mega fedt, fordi ja, så det var. 9. ting. Var det ikke 9. ting, vi kom til? Jo. 9. ting er... Jeg synes, man får flere venner sådan ugen før man starter i skole og sådan noget. Jeg synes, man får flere venner. Det fik jeg i hvert fald. Både ugen før og efter. Godt. Og sidste ting skal være, at man ikke behøver sig sådan for at gå ignorere det. 10. ting. Man behøver ikke at have så meget tøj på. Det betyder ikke det der andet, vel, men jo, jeg ved ikke, om jeg har lagt mærke til, men jeg får flettet mit hår. Altså, man kan jo godt have sådan noget undertrøj på, det har jeg for eksempel lige på. Så, ja. Altså, man kan have shorts på og sådan noget, det har jeg også. Shorts. Ja, men hvis du kan lide videoen, så husk at smide like, kommentere og abonnere. Og så vær tilbage på kanalen til 7:15 i morgen. Så kommer der nok endnu en video. Så siger vi bare hej hej, like, kommentere, abonnere. Hej hej.